Lokale fødevarer tiltrækker turister til Djursland. Køb dagens avis. Stoppen en halv, milady. Vidste de, at fødevarenetværket Målbordet er i gang med at få de lokale fødevarer på Djursland til at tiltrække flere internationale kulturturister? Hvad siger de? Djursland har masser af små fødevareproducenter, som leverer de lækreste fødevarer Voldbordet har via Rethink Kulturturisme lavet tre eksperimenter, som skal gøre disse fødevarer til en væsentlig del af turisttiltrækningskraften i området. Fortæl mere! Det første projekt handler om at få lokale turistattraktioner til at integrere lokale fødevarer i deres menukort. Kattegat-centret har været modige, da de har gjort en stor indsats for at løfte cafébespisningen. Bøggeren har fået lokale råvarer, fiskefrikadellerne har fået deres egen lokalopskrift, så den nu indeholder rejer, kapers, løg og dild og er produceret af den lokale fiskehandler lige ved siden af. De har også lavet deres egen remoulade, mayonnaise, pesto med mere, og nu bages brødet hos den lokale bager. Jamen er det ikke krævende at lave en sådan omstilling? Jo, det er det klart, for når det på et øjeblik vælter ind med gæster i caféen, som alle vil have frokost på én gang, ja, så er der ikke tid til at kæle for detaljerne. Så eksperimentet har også bestået i at forenkle menuerne, optimere produktionsprocesserne og sørge for, at køkkenpersonalet finder deres bedste måde at gøre tingene på. Det lyder godt. Fortæl mere endnu. Ja, så er der Nationalpark Mols Bjerge. En smuk natur, som besøges af mange gæster. De forskellige bestyrelsesmedlemmer og lodsejere har sammen med Målbordet diskuteret, om man kan gøre maden til en del af naturoplevelsen. Med afsæt i den udarbejdede forretningsmodel er der nu opbakning til at etablere såkaldte målborer i landskabet, Fysiske borer, hvor turisterne kan spise medbragt mad eller en indkøbt picnickur med lokale fødevarer. Det skulle give mennesker lyst til at spise endnu mere ude i naturen. I en videre version vil de lave landkunst, inspireret af skulptjabret sig, hvor man kan få en spændende fødevareoplevelse på turen gennem landskabet. Spændende! Hvad er det tredje eksperiment? Jose Æbeltoft er den gamle maltfabrik under ombygning til Kulturhus, Bibliotek og Klynge for kreative Erhverv. Her er der leget med tanken om, at de lokale madmarkeder, mange af os elsker at opleve i Sydeuropa, kan gøres til en dansk tradition med lokale jordslandske fødevarer. Her kan skabes børnerestaurant, kødfri mandag og meget mere. En dag under andelstanken, hvor både producenter og kunder er medejere. Områdets beboere kan finde anledning til at komme ud af deres huse og lave spændende ting sammen, og den internationale kulturturist vil elske at være en del af dette. Jeg kan se det hele for mig. Lever de så nu lykkeligt til deres dages ende? Ja, det tror jeg, men de hviler ikke på laverbærne. Kattegat-Centeret vil arbejde videre på at gøre lokale fødevarer til en del af deres madidentitet, og de vil engagere lokalbefolkningen mere, f.eks. via kulturhusaktiviteter. Nationalpark Mols Bjerge vil prøve tingene af i praksis, og Malfabrikken vil integrere forretningsplanen i deres samlede plan. Snart er Djursland brandemærket, altså branded, for sine lokale fødevarer hos kulturturisten. Tak for en velsmagende nyhed. Velbekomme.